Hvad sagde du? Jeg var? Du har været rigtig dygtig. Nå. Sker det tit? Skal altid. Hvad vil du være i dag? Jeg tænkte tiger. Kan du det? Ja. Hvad vil du helst lave, hvis du selv skal vælge? Hvis du selv skal vælge, vil jeg gerne lave isen. Okay, lad os prøve det. Jeg vil så gerne lave isen. Så er vi i gang igen. Vi kører med, ja, hvad hedder det? In-ear, så vi hele tiden kan høre de andre bedre og alt sådan noget. Og der kan du så også høre publikum, så inden vi går på scenen, så kan jeg høre tit børn, der sådan sidder sådan og næsten ikke kan, mor, hvornår kommer de? Og sådan, og det er helt vildt fantastisk. Og det kan jeg også høre i pausen, inden jeg får flået af og sat det til tørring herude. Der kan jeg også høre, hvad de lige siger. Så hvis der er nogen, der virkelig hader det, det har jeg ikke prøvet nu. Men hvis der er nogen, så vil jeg også kunne høre det. Fy for helvede, noget lort. Det har jeg ikke. Der hører jeg bare børn og siger, og dragen, og der var han helt vildt, og ham der æsel. Det, altså, det er fandme cool. Ja. Med tre ord. Ja, eller fem. Jamen, han er positiv. Så er han legesyg. Og så er han totalt virkelighedsfjern. Og så en lille sætning. Han lærer ikke af nogen som helst fejl. Det kan jeg godt lidt lide ved ham. Det er sådan lidt ligesom kærlighed. Man skal ikke lære af det, vel? Altså, når man har brændt nallerne, så skal man jo hoppe ud i det næste gang med samme entusiasme. Uden nogen forbehold. Og sådan er han lidt med livet, synes jeg. Ej, så er det i pelsen. Yes. Det, der jo kommer til at ske efter Swag, det er, at vi klipper ørerne lidt kortere. Og så spiller vi Aristocats. Så kører jeg igen. Ja. Nej, det bliver ikke med mig som profil. Der har vi Niels. Og Niels, hvad laver I? Hvad snakker jeg om? Gør det noget, at jeg også har den her garderobe? Nej, vi skal lige blødgøres lidt. Det samme med handskerne. De skal også lige, fordi de har været i tørskab, så bliver de for små. Så i løbet af forestillingen, skal de lige sådan blødes op, og så i løbet af forestillingen, så er det jo pjask godt, og så fungerer det hele. Så er jeg klar. Yes. Vi er med over til scenen. Kom den her vej. Kan man se publikum herude? Der sidder Svæk med. Og stolen ved siden af, der sidder jeg. Og så vil jeg sige til jer, at I skal fisse ud og se først. Gennemblødt. Så handler det om at få tørret sig lidt. Jeg er rigtig glad. Jeg synes, det gik godt. Folk var glade derude, og jeg glæder mig til at komme ud af det her svedige tøj her. Men nej, det er ikke. Jeg har det ikke sådan længere, at jeg ikke kan falde til ro efter. Jeg er bare glad. Jeg er glad for at have verdens fedeste arbejde.